her, så skal vi bruge den her. Ja, det hedder den her. Ja, jeg kan sige. Den her. Sinus kvadrat. Nej, sinus. Og der findes så 3 forskellige slags, hvor man så for eksempel står det samme, og så bare gange sinus A, eller gange sinus B. Man skal bruge 2 af dem, og her der bruger vi så den, der hedder sinus A. Så når vi skriver, så det er jo det samme, så det kommer til det samme her. 1, 2, gange A, gange B, gange minus A. Hvorfor det hedder A gange B? Hvorfor hedder det A gange B i en anden? Gange C. Sådan der. Yes. Ja, det var sådan det var. Og nu skal vi så... Som der blev forklaret før, kommer til at stå det her, så kigger man på ligningen og tænker, hvad kan vi udlede, hvad kan vi udlede? Så kan vi se, der står lige over 2 på begge, det smider vi væk, og det smider vi. Der står også B på begge sider, der og derovre, det smider vi væk, og det smider vi væk. Så kommer der til at stå A gange sinus C. Det er lige med C gange sinus C A. Og der har vi en ligning. Det er meget smart. Så gør man det, at man dividerer. Så dividerer man med A og C på begge sider af lighedstegn. Det er smart. Og så står det endnu. Det er C og gange A. Dividerer med A gange C er det samme som C, ja det var det, C gange sinus til A er det samme, divideret med A gange C, bum bum, og så kigger man, og så kigger man, så skal man C, og C går ud med hinanden, og A går ud med hinanden, ergo kommer til at stå sinus og sinus, C divideret med C er det samme som sinus A divideret med A. Det er jo så en lille del af det her. Den der, det er jo det samme som den der. Og den der er det samme som den der. Skide meget. Man kunne også have fået, nu kigger jeg og tænker, hvad mangler vi? Hvad mangler vi? Vi mangler B over sinus B er tilsættet. B over sinus B. Men det er fordi, vi har valgt at bruge de 2 relationer, eller 2 udregninger og formler, hvor B er fællesnævner. Hvis vi nu havde brugt, hvor der havde stået A og B og A og C, ja, A og C, havde vi fået C'eren frem. Ja. Og det er ligegyldigt, om der står sådan her, eller om det står sinus øverst og tallet, eller bogstaven øverst. Ja, hvorfor er det ligegyldigt? Fordi at teknisk set er den samme formel, og fordi at faktorernes orden er ligegyldig. Plus at den her sinus A, den udgår sinus A eller sinus tingen står øverst, bruger man, når man udregner vinklen, og når der står sådan her, udregner man siden. Altså, den der udregner man med den der, og den der udregner man med den der. I hvert fald det, der er smart. Ja, man kan også vende dem om, det gør man ved at lave nogle smarte udregninger. Okay, vi har en opgave, hvor vi skal finde ud af, hvor højt
kirkens spir er. Og vi skal gøre det ved at først og fremmest der hedder A, står der i opgaven. Det må være den her. Lille A. Den hedder så også, vi kalder den her vinkel for D, så den hedder også lille D. Og det jeg vil starte med at gøre, det er, at jeg vil starte med at regne alle vinklerne i den her trekant ud. Og det kan jeg gøre ved at se, her der har vi en lige streg, det vil sige virkeligheden en halv cirkel. En halv cirkel er 180 grader. Så derfor må den her vinkel være 180 grader minus de 49 grader. Den, det er så vinkel B. 131. Kan du ikke holde den, jeg ryster? Det giver 131 grader. Det kan vi lige skrive på. Okay. Så har vi to vinkler. Så skal vi bare trække de to vinkler fra den samlede vinkelsum i en trekant for at finde den sidste vinkel, vinkel C. Den er så 16 grader. Okay, nu kender vi så både den side, der hedder lille c, og vi kender vinkel c. Vi vil så gerne finde siden A. Vi kender vinklen A, men vi vil gerne kende siden A. Og det gør vi ved at bruge sinusrelationen, hvor vi siger c over sinus til c er det samme som A over sinus til A. Vi kender c, den er 52. Vi kender vinkel C, den er 16 grader. Og vi kender ikke A, den vi skal finde. Og vi kender store A, som er 33 grader. Så vil vi gerne have isoleret A, og det er den, vi skal finde. Så derfor ganger vi med sinus til 33 grader på begge sider af lighedstegnet. Og det bliver, hvis man retter det ud på sin lommeregner, 102,7, og det er så meter. Så har vi fundet A. Det er så også D. Okay, men vi skal jo finde længden eller højden på kirkens spir. Og så har vi jo en retvinklet trekant her. Jeg tror, det er det til at vise. I den her retvinklede trekant, der kender vi jo to vinkler, og vi kender en side. Og vi kunne godt tænke os at finde ud af, hvor lang eller hvor høj den her side er. Lad os kalde den for lille b. Så vælger jeg at bruge sinus til b. Og da sinus til b er lig med den modstående katete-dividende med hypotenusen, hvor det i det her tilfælde være den her over, det vil sige lille b, divideret med hypotenusen, som vi så, lad os kalde den d. Vi kender vinkel B. Den er 49 grader. Vi kender ikke lille b, men vi kender lille d, som er 102,7 meter. Så vil vi gerne isolere lille b. Og det gør vi ved at gange med 102,7 meter på begge sider af lighedstegnet. Og det giver så 77,5 meter.
Jeg kom til at sige, at faktorernes orden var ligegyldige, når man dividerer. Jeg ved godt, de ikke er ligegyldige. Jeg ved det godt. Det gør ikke noget. Dine sønner er blevet tilgivet. Du kan nu gå til matematik med oprejst pande. Tak, fader. Tak.